Og sådan er det. Vi kan ikke gøre noget ved det. Vi kan ikke ændre det. Nu skal I høre her. I spillede 20 rigtig flot minutter. Vi vandt bolden. Vi vil ikke have bolden ned og ramme græsset på de der lange opsparm. Fordi så shooter den, og så er vi prisgivende. Ja. Op.